Jeg tager ud til handicapdemo, hvor handicaporganisationerne beder om flere penge. Men det har vi jo hørt om mange gange før, så derfor er jeg i dag taget ud for at høre, om der er noget nyt under solen, eller om det er den samme gamle svaber, vi skal høre igen og igen. Grunden til, at vi skal bruge flere penge nu her, det er fordi, at corona simpelthen har smadret autisters mentale helbred. Vi er blevet hævet ud af vores fællesskaber, hævet ud af vores uddannelser, sendt hjem fra vores job. Vores støttepersoner er blevet sendt hjem på grund af corona, og det har haft fatale konsekvenser for vores mentale helbred. Der er rigtig mange, der er blevet ensomme, der er rigtig mange, der har haft det rigtig svært. Hvis du kigger på døgninstitutionsområdet eller på den personlige handicappleje, så kan man bare sige, at de har været rundbarberet. Altså den tilstand, vi har ude på mange døgninstitutioner, er en beskaffenhed, som ikke tåler dagens lys. Samtidig kommer der jo nemlig også flere børn i samfundet, og der kommer flere og flere ældre. Er det på deres bekostning, at handicappet skal have flere penge? Nej, det er ikke på nogens bekostning. Det danske samfund er rigt, og man kan jo sige, at de sidste 15 år har man lavet skattelettelser for mere end 55 milliarder kroner. Dem kunne man jo bare rulle tilbage krone for krone. Ja, der bliver sat 51 milliarder kroner af hvert år til handicap- og specialområdet. Kan der ikke spares i nogen hjørner og kanter? Jeg tænker, der er sparet i alle de hjørner og kanter, man overhovedet kan. Men du har fuldstændig ret. Det er ikke kun, det handler ikke kun om penge. Det handler også om, at vi skal have organiseret handicapområdet på en helt anden måde, så mennesker de får den hjælp, de har brug for, uden at skulle kæmpe for den. Modsat det, som politikerne siger, de siger jo, at de gerne vil prioritere det, så er det nye, at nu siger vi, nu er det nok, nu skal de prioritere det. Undskyld. Hvad mener du er den største udfordring her nu på handicapområdet? Den største udfordring er formentlig nok, at man ikke har den rette forståelse for, hvad det betyder for handicappede folk, for eksempel en funktionsnedsættelse, at have et ligeværdigt liv og kunne leve et liv, hvor vi har de samme muligheder som alle andre borgere i det her land. Hvorfor er I her i dag? Jamen, vi er her for at kæmpe for, at der kommer bedre forhold for handicappede og psykisk sårbare, blandt andet i kommunerne. Jeg har fået psykisk diagnose efter at have passet min mor. Hvem andre på finansloven skal vi tage pengene fra? Hvad med politikernes løn, måske? Er det nødvendigt at bruge, jeg ved ikke hvor mange milliarder på at bygge Lynetteholmen, der først er klar i 2080 eller sådan et eller andet, når vi har så mange handicappede, der må undvære helt basal hjælp hver dag? Alternativt, så må man sørge for, at der kommer flere penge i statskassen. Så må man sætte skatten op med den der 1% eller 2%, der skal til for, at vores handicappede borgere kan få den hjælp, de har krav på og ret til. For jeg er slet ikke i tvivl om, at havde det været neurotypiske mennesker, der ikke har en fysisk handicappet krop, der har oplevet det svigt og den manglende retssikkerhed, som handicappede mennesker oplever, så havde det været løst meget hurtigere. Fordi så var det også gået over de mennesker, der har magt.